Jeg hedder... Velkommen til Ytringspligt podcast, dengang on location. Jeg hedder Alexander Blør, og sammen med mig der har jeg, som altid, Lars Kriminiminel Krav Andersen. Yes, det har du nemlig. Og det er, du er lidt mere kriminel i dag, end du har været de andre dage. Ja, nu er det faktisk nærmest temaet, at jeg er kriminel, ikke? Jeg tror, det er temaet for i dag og temaet for i morgen. Så hvad tænker du, at... Eller i dag og i morgen for det her afsnit og næste afsnit. Hvad tænker du, at vi kalder det her afsnit? Jeg har hørt dig... Det hedder Lars på flugt. Velkommen til Lars på flugt. Part 1, måske. Part 1, første del. Lars på flugt. Nu skal jeg bare få mig selv til at sidde godt i den her stol her. Ja, det er sådan lidt... Åh, det er sådan nogle billige stole, jeg lige har købt. Så hvis du lytter til det her på podcast, så, så vil du måske kunne ane, at vi sidder med lidt vind omkring os. Der er nemlig måske lidt vind på. Vi er ikke sikre på det, men vi kører med det alligevel. Vi sidder ude i Fælledparken i København, og det er optaget før, at Lars Kriminiminel Krav Andersen er kommet på flugt. Måske. Det kan jeg forklare om senere. Der er sådan masser af detaljer, man kan komme ind på. Så vi kan jo starte ud med, at det er ikke i dag, at vi har optaget det. Vi har optaget det her før. Så, hold udrykningskøretøjerne til Fælledparken tilbage. Ja, eller udrykningskøretøjerne til mit kontor i Glostrup. De behøver ikke komme. Lars er her ikke. Lars han er i Odder. Eller et eller andet sted, hvor Lars nu er henne. Man ved det ikke. Hvor var du på flugt, Lars? Jeg først skal sige, at jeg går ud fra, at når det her bliver sendt, er jeg på flugt. Det kommer lidt an på, hvad retten i næste uge beslutter. Fordi jeg er tiltalt i... En masse forhold, 20 tror jeg, at vi kan blæse dem igennem bagefter. Og der er berammet 6 retsdatoer fra næste uge og så en periode frem, hvor jeg skal møde i retten 6 gange 6 timer. Fordi jeg har lavet alle mulige ting i aktivistisk øje med, som de gerne vil straffe mig for. Og det møder jeg ikke til. Jeg har tænkt lidt over, hvordan jeg skulle gøre det. Skulle jeg møde og så optage det hele med skjult kamera og mikrofon? Det var en mulighed, men så fik jeg et godt tilbud fra anden side af i forhold til at lave noget i samme periode, og så tænkte jeg, det vil jeg faktisk rigtig meget hellere lave, end at sidde og høre på anklagemyndigheden fremlægge, hvorfor jeg er et dårligt menneske, fordi jeg har kæmpet for, hvad jeg bare betragter som frihed og ejendomsret og alle de gode ting i livet. Så det gider jeg egentlig ikke deltage i, så jeg bliver væk, når jeg er indkaldt, og måske... kommer de med en anholdelsesbegæring, altså de begærer mig anholdt, så politiet begynder at lede efter mig for at tage mig til fange og så putte mig i retten og så sikkert også have mig til fangetaget, imens hele det her kører, sådan at de er sikre på, at jeg ikke stikker af. Men det kan også godt være, måske er det en mulighed, at de kører sagen som sådan en udeblivelsessag, hvor de kan køre sagen, selvom jeg ikke er der. Og min advokat Rasmus Paludan. Skud ud til Rasmus Paludan. Ja. 50.000 visninger på YouTube. Jeg tror, vi nærmer os. Når det kommer ud, så er vi nok på 50. Ananas i egen juice. Men han tror nok, at der kommer en anholdelsesbegæring. De kommer ikke til at køre sagen uden mig, tror jeg. Selvom de lige så godt kunne i virkeligheden, fordi jeg har ikke tænkt mig at sige særlig meget eller samarbejde i forhold til at bevise, at jeg måske ikke er skyldig. Så inden vi går videre, Lars, har du brug for at få en jakke på? Du ser... Nej, det er okay. Jeg kan bare ikke finde mig til rette i den her stol. Det er sådan mere det. Og så fordi jeg har sådan lidt dårlig hofte, så vil jeg gerne sidde sådan her, men det kan jeg ikke, fordi du har fået en... jeg synes, stolen passer sådan okay til dig. Ja, men det er okay. Du er jo en meget stor mand. Jeg er en 100 kilos mandsperson. 100 kilos... Ej, nu har du givet noget information ud til det danske retssystem, så de kan skrive på. Kan identificere mig. Så de skal eftersøge dig. Ja, 100 kilo. En mand, der har en frisyr, som... Småfed af bygning. Direkte ud af Once Upon a Time in Hollywood, og så ses ofte i stole, der er meget små, og ikke rigtig kan bære kropsvægten. Men de har bare købt til lejligheden, tror vi smider dem ud bagefter. Jeg tror, hvis du vipper, så går den i stykker. Jeg tror, at de bagerste ben på din stol lige nu tager hele loadet. Er meget hårdt udfordret. Okay. De begynder så småt at gløde. Det kan kun holde halvanden, to timer, tænker jeg. Det tænker jeg også. Nå, men i hvert fald, så vi er i Fælledparken, og det her det er et special afsnit. Det er første gang, at vi har knappet nogle øl op. Og det har vi jo gjort for at fejre din frihed. At i dag, hvornår det nu er, det bliver filmet det her, der er du en fri mand. Ja, det er jeg. Jeg er ikke eftersøgt. Jeg
Jeg er så fri, man kan blive, og jeg tror faktisk også, min straffeattest er ren lige nu. Hvilket er en overraskelse for mange, og især mig selv. Men der er åbenbart gået så lang tid siden sidst, jeg fik en betinget fængselsdom, at jeg har en ren straffeattest lige nu. Så jeg må jo se at få lavet nogle udskrifter af den, så jeg har den. Ja, så du har den liggende. Ja, men jeg skal søge arbejde i det private erhvervsliv, som jeg jo helt sikkert skal not. Så hvis vi lige kigger, ja, lige nu går det meget godt på YouTube, kan man sige. Nå ja, på den måde. Altså, Lars, jeg er nummer et på hotlisten. Ja, nummer tre nu eller sådan noget. Men, jamen, jeg er jo ansat, ikke at jeg tæller sådan noget. Jeg er jo ansat af mig selv, kan man sige, så jeg har kun mig selv at give skylden. Du er ansat af alle dine subs. Ja. Og dine subscribe stars. Nu falder alting ud af mine lommer også. Jamen, det er helt fedt. Det går simpelthen, som det skal gå med de her stol. Nå, men okay, så hvis vi, inden vi går ned i, hvad der er gået helt galt i den her omgang. Hvor mange domme er det, vi kigger på? Du sagde noget altså, nu skal jeg lige prøve. Jeg tror, der er 20 forhold eller sådan noget. Okay, det var det. Og jeg er i hvert fald blevet sigtet for 20 forhold, men om jeg også er blevet tiltalt for alle 20, det er jeg ikke helt klar over. Jeg tror det ikke umiddelbart. Okay, men lad os starte med... Altså start med at kigge på, hvad har du været dømt for før? Hvad for noget kriminalitet har du lavet før? Du er jo min tydeligvis min mest kriminelle kammerat, jeg overhovedet nogensinde har kendt, tror jeg. Ja. Så hvad har du været kriminel med før? Nu er det rent straffetest indtil jeg bliver dømt for det her. Hvis jeg bliver dømt for det her. Vi skal jo altid sige, at alle de ting, vi siger nu, det er noget, jeg angiveligt har gjort. Det er ikke en indrømmelse af skyld, det er bare sådan en fortælling om, hvad de tror, jeg har gjort. Ja. Og jeg ved faktisk ikke, hvad det er for nogle ting. Jeg har sagt, jeg vil ikke vide det, før jeg vil køre det på podcast. Ellers så kan jeg gå og vende mig til, at det er sådan, det er. Så trækker du bare på skulderen og tænker, nå ja, whatever. Ja. God gamle. Nå, hvad er du blevet dømt for før? Så du har selvfølgelig haft det, jeg kender til. Det er Helle T. Er du blevet dømt for hendes CPR-nummer? Ja, for at dele Helle Thorning-Schmidt, daværende statsminister CPR-nummer, og daværende forsvarsminister Nicolai Wammens CPR-nummer, er jeg dømt for. En overtrædelse af persondatalovgivningen, tror jeg nok. Okay. Og jeg er også dømt for at sælge cannabis på nettet. Det var på Morten Bødskovs Facebook-side. Det er jeg også dømt for. Og jeg er dømt for så mange ting, at jeg kan ikke lige helt huske det hele nødvendigvis. Og så er jeg også dømt for et par forhold af overtrædelse af straffelovens paragraf 266b. Altså racismeparagrafen, ja, ja, ja. Krænkelsesparagrafen, der siger, at man ikke må sige grimme ting om bøsser, om kristne, om muslimer. Hvad har du sagt? Jeg har sagt, jeg har... Nu skal du passe på, at du bliver dømt for det igen. Jeg har både dømt... der er sådan en hårfin grænse at tale om det, og så sige det selv. Jeg er dømt for at sige noget grimt om muslimer, og også om buddhister, tror jeg. Buddhister? Ja, buddhister, de er også en beskyttet gruppe. Alle religiøse er en beskyttet gruppe. Du må ikke sige, at buddhister lugter af sved og er dårlige mennesker, og de sparker deres børn. Hvad hvis det er din observation? Lad os nu sige, at du har været i... Tibet. Tibet, ja. Du er i Tibet, og du møder Krakalaka Dingdong, og du ved, at det er den eneste buddhist, du nogensinde har mødt, det er Krakalaka Dingdong, og han sveder helt vildt meget. Og dit oprigtige indtryk af Krakalaka Dingdong... Så må jeg gerne sige, at han er det og det, men jeg må ikke sige, buddhister. Men hvis nu du så siger, at alle buddhister, jeg har mødt, der er de altså nogen... De skulle nogen svide i nogen. Ja, der tror jeg, vi er på grænsen. Det tror jeg ikke er strafbart. Okay. Men hvad skærer alle i forhold til deres seksualitet? Eller... Hvad med, at jeg siger det nu? Og jeg siger det som i teorien, at jeg siger, at du ville kunne sige det på den måde. At jeg taler om det på det her mere sådan med tredje grads. Ja. Er det forkert så? Nej, og det er jo lidt det, der er noget af problemet ved paragraf 266b. Det er, at lad os sige, mindre sprogligt begavede mennesker kan nemmere... ifald straf en folk, der er gode til at danse udenom og lave hypotetiske sætninger og sige, at hvis jeg nu sagde sådan og sådan, så... Rasmus Paludan er god til at lave, at han ikke selv sætter sig selv i altid. Hvis man ikke er så vant til at begå sig sprogligt eller i pressen eller i forhold til lovgivning, så kan man meget nemmere falde i gryden i forhold til sådan noget her, end hvis man ikke er. Okay. Og det gjorde jeg så med vilje, fordi jeg synes, at... paragraf 266b, det bare er en sådan eklatant, totalitær overtrædelse af retten til at kunne ytre sig frit om det, man vil. Altså, hvor lang tid er den paragraf eksisteret? Er det noget, der er kommet for nyligt? Den kom faktisk før 2. verdenskrig, tror jeg, med lidt et sigte på at beskytte jøderne. Ja. Fordi man tænkte, at der var sådan antisemitiske strømninger, og så ville man lave lovgivning, der særligt beskyttede jøderne imod sådan ringeagtsytringer. Så den er ret gammel, og
det gør den ikke særlig meget bedre, synes jeg. Nej, okay. Så, men så du har sagt, at, at der måske har været nogen, der har lugtet sved. En specifik gruppe. Ja, ja og man, hvis man siger for eksempel, jeg tror faktisk også, jeg er dømt for at sige, at pædofile er forfærdelige mennesker. Mm. Fordi at være pædofil, det er jo en seksualitet. Og seksualitet er... For det. Hvem har så taget dig i retten? Har der så været en pædofil, der så... Nej, jeg er som aktivist, så hvis man vil være lidt effektiv, så anmelder man jo sig selv. Og får sine sin aktivist-followers til at anmelde en. Så jeg har virkelig trampet rundt i 266B, og altså straffelovens lovgivning om de her ting, og egentlig i min egen optik, altså hvad jeg selv synes, udstiller den rigtig groft i forhold til, at det er fuldstændig tåbeligt og okay, lad os lege en leg. Okay, hvad kan vi sige om grupper af mennesker, som vi ikke hver især synes om, men som ikke går over grænsen til, at man vil kunne blive dømt for det? Vil jeg for eksempel kunne sige, lad os nu sige, at for eksempel, jeg har jo været grøn spejder i mange år, skudt til KFM-spejderne. Altså kristne synge Jesus-spejderne. Det er jeg fandme lov dig for. Yes. God gamle. Jeg er jo ikke sådan superkristen overhovedet, men det er et fedt koncept alligevel. Men lad os nu sige, at jeg så som grøn spejder siger, og de der blå spejder der, de er nederen, det er de blå er bygget op, skal vi jo. Altså hvis nu, hvis jeg taler meget ned om, om de blå spejder, bare siger, men FDF'er, de er ikke spejder, eller DDS'er, det er søspejder, er det tavligt at sige? Det kan godt være lidt tarveligt, men det er ikke kriminaliseret, fordi at det falder ikke under race, køn, trosretning, etnicitet, nationalitet. Så det skal være noget. Det skal være nogle specielle grupper. Det er ikke alle grupper, der er beskyttet. Det er heller ikke sådan, at man kan sige, at hvis jeg siger, at alle socialdemokrater er pædofile, så er det heller ikke kriminaliseret. Så er det okay. Fordi socialdemokraterne er ikke... At politiske overbevisninger er ikke beskyttet i lovgivningen. Heldigvis, men det... Lad os håbe, det ikke kommer der til, men der er måske strømninger, der godt kunne se ud som om, at det mere eller mindre de facto bliver sådan, at når man sviner politikere til, så er der meget, meget kortere snor i forhold til, hvad man må. Så det er også noget, når man måske nok går den forkerte vej, tror jeg. Hvad er sådan noget, når Rasmus Paludan bliver kaldt for, han er en gris, eller du er en kartoffel, eller sådan noget, som jo er ment på en negativ eller nedladende måde omkring ham? Vil det være noget, som der på... Altså, er han så ikke en del af en minoritet, og så er det ikke et problem, eller... Det slår, når du siger minoriteter. Minoritet. Minority. Minoritet. Minoritet. Jeg siger også nogle ord helt... Jeg siger, når jeg skal sige pendant, altså en pendant til et eller andet, som er noget af det samme som, så siger jeg pedant. Nå. Og det er også forkert, så ja. Jeg siger bare pedant. hvad hedder det? Minoritet? Minoritet? Ja, jeg tror nok desværre, minoritet. At der er en... Eller heldigvis desværre, hvordan man siger på det, at der er en tendens for til... Med alle de stavelser skal jeg så klappe. Fuck. Minoritet! Jeg ved ikke, når vi har mikrofoner. jeg tror, der er helt klart en tendens til, at det er visse minoriteter, der er beskyttet frem for andre minoriteter. Altså, det er det woke crowd lidt, der nyder beskyttelse i forhold til lovgivningen, og ikke så meget hvide, heteroseksuelle cis-mænd. Ja, okay. Selvom der ikke burde være forskel, men det er der nok i virkeligheden. Ja. Okay, så vi skal passe på med, hvad vi siger. Er det bare sådan i Danmark, eller er det sådan i mange andre lande også? Det kan jeg ikke så godt svare dig på, men der er jo hate speech-lov andre steder i Europa. England og Tyskland. Tyskland er helt vilde med det. De har jo hele den her fortid med nazister og sådan noget. Ja. Så der må man... Der er mange ting, man ikke må sige i Tyskland. Man må ikke sige, at holocaust ikke har fundet sted, for eksempel. Holocaust-benægtelse er forbudt i Tyskland, hvilket også er idiotisk og totalitært. Så man kan også komme ud i nogle mærkelige situationer i Tyskland, hvor man... Det er jo sådan officielt, at der var 6 millioner jøder, der blev slået ihjel af nazisterne under 2. verdenskrig. Men hvis man siger, for eksempel, at der er 5.999.999 jøder, der blev dræbt i koncentrationslejre. Altså så begynder man at bevæge sig ned i noget strafbart, fordi man må ikke sige, at... Lad os sige, at jeg tror kun, der er slået 1.000 jøder ihjel under 2. verdenskrig. Hvis jeg siger det, så er jeg ret sikker på, at det er strafbart i Tyskland. Så det er sådan en underlig gradient, hvor hvis man ikke lige præcis er på det officielle tal, så kan man risikere at blive straffet for at mene noget forkert om historien. Og desuden mener jeg, at ja, der er gode beviser for, at der er blevet slået millionvis af jøder ihjel. Men om det så var 5,9 millioner eller 6,2, det ved jeg ikke, men det er strafbart at mene det forkert i Tyskland.
Har du nogensinde været nede og se Auschwitz? Ja, det har jeg, og det var en rigtig, rigtig spændende og på mange måder forfærdelig oplevelse, fordi at det er sådan ondskab, der er sat i system, og det er sådan, man kan se, det er sådan destilleret ondskab i bygninger og i veje og i de her hængningsbomme, der er sat op. Og man kan virkelig se, at alt, der er bygget der, det er bare tænkt som ondskab. Ja. Så man kan virkelig se det manifesteret i virkeligheden. Alle steder, hvis jeg har været ude at rejse, tager et eller andet lille noget med. Altså hvis jeg har været på Island, så finder jeg en lille krystal uden park. Eller hvis jeg har været på i Mexico rundt omkring, så har jeg fundet nogle små sten, der har været et eller andet. Jeg finder altid noget sjovt. Og i Auschwitz, der fandt jeg sådan et stykke af huset, hvor jeg kunne se, at der lige var et eller andet, en lille stykke mursten, der var faldet ud. Ja. Men jeg følte bare, at det der lille stykke mursten, det var bare pure fucking evil. Jeg havde ikke lyst til at tage det med tilbage. Den skulle fandme ikke stå i min vindueskarm. Nej, altså, det kunne jeg bare ikke. Jeg var nede og se Auschwitz, altså der er jo to lejre, hvad fanden er det? At Birkenau 1, eller sådan noget, der er den ene med alle de der store barakker, og så er der den anden, altså selve udryddelseslejren med gaskammerne. Jeg var der nede på motorcykelferie i 11, sammen med en kammerat, eller et par kammerater, og så kørte vi forbi der. Kæmpe oplevelse, og sådan meget tankevækkende. Man gik ikke derfra opløftet, kan man sige. Nej, men det er meget, meget, meget spændende. Jeg ved ikke, om det var der, du var der. Jeg var der i sommer. Der var en stor udstilling, med, altså, hvor man simpelthen har taget folks briller, for eksempel. Og så er der bare et bjerg af briller. Altså, jeg ved ikke, hvad der var. Altså, ja, og sko, og der var sådan forskellige briller. Kategorier af ting, de har taget fra folk, der var stablet op i bunker. Og tænker man, okay, der er en historie bag hver eneste af de her briller, og den person, der har haft dem på, har 10 minutter efter, at han har taget dem af, blevet gasset med cyklon B nede i sådan nogle kamre. Ja. Er det vildt at tænke på? Ja, det er ret vildt. Okay, så du... lad os hoppe ind i de gode sager. Du er nu på flugt i dag. Måske, vi ved det ikke 100%, men sandsynligvis. Jamen, så kan det være, at det bliver sådan nogle The Lost Episodes of Ytringspligt, som kommer ud... Nej, vi sender det alligevel. Man kan ikke vide fremtiden 100%, så... Nej, det er rigtigt. Mit bedste bud er, at på det her tidspunkt, når det bliver offentliggjort, så er der en anholdelsesbegæring ude på mig, og så vil politiet begynde at lede efter mig. Okay. Lad os prøve at hoppe lidt ned i, hvad der gør, at de gerne vil have fat på dig. Hvor mange år taler vi om lige nu, at der er blevet samlet til bunke, og er det en speciel enhed hos politiet, der hedder Lars Andersens antidisciple? Eller hvad er vi ude i? Men altså, jeg ved ikke, hvor meget anklagemyndigheden vil gå efter at straffe endnu. Det ved man ikke rigtigt, inden sagen går i gang, hvor de siger det. Så jeg ved ikke, hvad det drejer sig om, men jeg kunne godt forestille mig, at det er nogle måneders ubetinget i et eller andet 3, 4, 5... Et eller andet den retningsmåneders fængsel. Skal jeg gøre i al den tid? Jeg tænker kun på mig selv, nemlig. Det kan jeg også stå. Man er sig selv nærmest. Det er man. Kun på mig selv. Jeg forstår det godt. Du må kaste din telefon over muren, ja. Og så laver vi sådan et live. Så laver vi en Zoom. Afsnit. Ja. Podcast. Hvem kunne... Jeg vil jo ikke kunne erstatte dig. Der er ikke nogen andre Lars Andersen. Ja, uerstattelig. Du er fuldstændig uerstattelig. Ligesom på kirkegården, den er fyldt med uerstattelige mennesker. Ja. Det har vist sig ikke at være helt uerstattelig alligevel. Nej, vi må finde en løsning. Nå, men i hvert fald... Jeg synes, det er synd for dig. Det vil jeg sige med det samme. Hvad fanden har jeg? Hvad har vi af Lars? Jeg må hive fat i, så jeg må... Lars Boy Mathisen. Ja, men hvad for ham ind? Ringer til Lars Boy Mathisen. For ham ind og giver ham en crazy frisyr. Du må være... Jeg giver mig en Once Upon a Time in Hollywood frisyr. Ja, okay, så men du i hvert fald, så hvad har vi for nogle, giv mig et par af dine første sigtelser. Jamen, vi kan tage dem fra en ende af, fordi vi skal, okay. Så der står her i brevet, det er fra Nordsjællands Politi, sekretariatet for advokaturerne, Prøvestensvej, bla bla bla. Og det er Lars Krav Andersen, 08-1280-1201, og tiltales ved retten i forhold vedrørende straffelovens paragraf 119a efter forelæggelse for statsadvokaten i København med påstand om fængselsstraf for 1. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119a, det er sådan noget i forhold til at sige grimme ting om polititjenestemænd, ved i nedenstående tilfælde at have krænket Alexander Druganovs fred i anledning af dennes værv som senioranklager på baggrund af en konkret straffesag, hvor senioranklageren havde virket som anklager for at chikanere. Altså, det er sådan en underlig indskudt sætning, men de mener, jeg har chikaneret ham. Okay, men lad os lige tage den første. Så Alexander Druganov... Alexander Felt... Han lyder ligesom en skurk fra en Marvel-film. D-Z-U-G-O-V Drugov.
eller andet i den retning. Er det ulovligt, at du siger hans navn nu? Er det noget, som du kan få en... jeg kan få mere? Nej, det tror jeg ikke, fordi jeg læser bare et officielt dokument op, og det er jo trods alt lovligt at læse retsdokumenter op. Men jeg kan lige prøve at gå videre, fordi der er mere forhold A i det her. Det er, ved den 3. til 4. august 2017 i et opslag på sin åbne Facebook-profil, Lars Krav Andersen, profil bla bla bla, har offentliggjort et foto af Alexander og skrevet, når man som Alexander Felt Drugov deltager frivilligt i forfølgelsen af mennesker, der fuldstændig fredeligt og offerløst handler med hinanden, fortjener man, og så cutter de, hvis nogen ligger inde med hans telefonnummer eller intime detaljer om ham, giver jeg hjertens gerne en tusse for informationen Bitcoin eller MobilePay. Og hvis man har lyst til at møde Alexander til en snak, kan man træffe ham søndag den 3. september 2017 fra kl. 19 til 21 i Skindergade 27 inde i København. Jeg tror, jeg kan huske den her sag. Var det det, hvor at han havde fået overskæg eller sådan et eller andet, og så har du lagt et nyt billede op? Jeg har lavet så mange mærkelige ting. Men vi kan sige, for at sætte det lidt i kontekst, at han var anklager i en sag i forhold til en brugtvognsforhandler, der havde modtaget over 50.000 kroner i kontanter for en brugt vogn, en brugt bil. Og så var brugtvognsforhandleren så blevet tiltalt for at handle med for store kontantbeløb. Det var noget med en omregningsfaktor imellem euro og kroner, som ham her brugtvognsforhandleren, han ikke lige havde fået med. Så det var lige over 50.000. Og det har staten så, i form af Alexander her, valgt at tiltale ham for, og vil straffe en person for at tage imod kontanter i en handel, der er fuldstændig frivillig. Der er ikke nogen, der siger, at det var stjålne midler, eller det var terrorister, eller noget som helst. Men bare fordi staten har bestemt sig for, at de kan lide kontanter, altså ting, de ikke kan regulere særlig nemt, så vil de gerne straffe en person for at handle biler for kontanter. Og når man gør det, så mener jeg, at man er personligt ansvarlig for det, og derfor er jeg ikke særlig vild med Alexander Felt. Men var det, okay, så hvis nu vi tager det i, og kigger på det i Star Wars, med Star Wars øjne, var det... Som man altid gør. Det er sådan, jeg ser på det. Sådan en hel coronasagen har jeg kigget på med Star Wars øjne. Så var det The Great Emperor, var det The Republic, der var imod brugtvognsforhandleren, eller var det den ene stormtrooper, der gik ud og så sagde... Det er et interessant spørgsmål pakket ind i Star Wars-impakning, fordi hvem har egentlig ansvaret? Er det systemet? Eller er det dem, der udfører ordrene? Og der graviterer jeg helt klart imod, at det er den person, der trykker på aftrækkeren, eller skriver under på dokumentet, eller gør nogle aktive ting. Det er i virkeligheden hans ansvar mere, end det er systemets ansvar. Det er ikke den, der afgiver ordren, der har det primære ansvar. Det er den, der udfører den. Og i det her tilfælde, det er så Alexander, der har medvirket til at straffe en person for noget, der er fuldstændig offerløst og i orden. Okay. Er der nogen grad for, fordi så tænker jeg, at sådan en som den der, det er vel ikke ham, der har lavet undersøgelsen, det er ikke ham, der har undersøgt det undervejs, det er vel bare ham, der har været ude og så sige, hey her, brugtvognsforhandler, det er Nixon Bixen, Karen Bixen. Ja, det er ham, der har haft sagen i retten, altså der er nogle andre, der har lavet efterforskningen, og han har bare fået den der stak papir og sat sig lidt ind i den, og så er han gået i retten med den, og og så kørt sagen imod ham. Men det er jo lige hans navn, der poppede op, og det er derfor, at det var ham, jeg tog fat i forhold til at sige, hey, det er sgu ikke i orden, og det burde have en eller anden konsekvens for folk, at forfølge folk for ikke at gøre noget som helst forkert. Men hvorfor stoppe med ham? Hvorfor så ikke finde hans overordnede, der har givet opgaven videre ned til ham, fordi, og hans overordnede jeg har... og så til sidst statsministerinde? Ja, og i sidste ende dem, der laver indkrævningen af bøden, eller prøver at sætte ham i fængsel, eller de betjente, der kommer og henter ham, der brugtvognsforhandleren, for at putte ham i fængsel. Ja, det er rigtigt nok, man kunne tage fat i alle mulige, men altså, jeg er kun en mand, der har begrænsede ressourcer, og nu var det lige Alexander, der poppede op på radaren. Har han gjort andre ting, som der har været til gene for... Altså, har han gjort noget, der er specifikt? For jeg tænker, han har fuldt systemet. Og, han har fuldt loven. Han har ikke gjort noget ulovligt. Nej, men har han gjort noget, som ligesom... man kan sige, jeg kan godt se, at det er noget rod. Det er en dårlig situation. Det er en dårlig lovgivning. Men jeg kan ikke helt se, at... det har været personligt fra hans side af, men det virker ikke personligt imod ham. Det har det heller ikke, men igen, man kan ikke fraskrive sig ansvar, bare fordi det ikke er personligt at sige, jeg følger bare ordre, eller jeg passede bare mit arbejde. De undskyldninger gælder ikke. De giver ikke noget moralsk rygdækning for at gøre forkerte ting. Og det prøver rigtig mange at sige, selvom man burde efter Nürnberg
episoderne nede i Tyskland. Man burde efterhånden få ind i hovedet, at fordi man gør sit arbejde, så er man ikke moralsk fri. Der er forskel på... Der er forskel, ja. Der er forskel, men der er ikke en principiel forskel. Der, princippet er det samme. Der er forskel på, hvad man har gjort, men det bagvedliggende princip er det samme, om man har gasset nogle jøder, eller man gør et eller andet. Altså, hvis jeg giver dig en ordentlig lussing nu, fordi jeg, en derovre i parken, han sagde, jeg skulle, så er det samme princip, at det er forkert efter, som det er at gøre noget meget mere forfærdeligt. Okay, så... Men, så hvem er det, der lægger sag an mod dig? Det er ham, eller er det politiet? Nej, det er politiet. Det er, det er jo offentligt påtalt, alle de her ting, så det er staten, systemet, anklagemyndigheden, der lægger sagen an. Og sådan en som den der, der tænker jeg, at den er relativt evident, at det er angiveligt, nu siger vi angiveligt, at dig, der har gjort det, men hvis det kommer fra dine profiler, du har været inde på YouTube, ja, og råbt det er det mig, altså, så kan man argumentere for, hvem havde kontrol over mine profiler, og var det en VPN og alt sådan nogle ting. Ja, okay. Men angiveligt er det mig, og rent teoretisk, hvis det var mig, så ville jeg være stolt af det. men hvis der ligger en YouTube-video, for eksempel, nu kan jeg ikke huske, om du har skulle snakke om den her på YouTube, hvis der er en YouTube-video, hvor du står og råber i kameraet og siger, Alexander Droganov, løftet pegefinger, brugtvogns, altså, ja. så er det sværere at løbe fra, selvfølgelig. Så kan skulle man så sige, det var deepfake? Ja, så kan man sige, at det var en deepfake, hvor en eller anden skuespiller havde fået sat mit ansigt på. Det blev sværere at løbe fra, hvis det var det, men det var før min YouTube-days, det her. I øvrigt, hvis der er nogen, der er god til at lave deepfakes, så prøv lige at komme med nogle grineren deepfakes. Det er set, der er et par podcasts i USA, hvor de tager værterne og smækker ansigtet hen over et eller andet meme eller sådan et eller andet. Ytringspligt podcast, snabla@gmail.com. Hvis du kan finde ud at lave, deepfakes, så lav et eller andet grineren med mig og Lars, hvor vi ligner et eller andet meme. Hvor jeg ligner Brad Pitt, ja, for eksempel. Der er helt klart noget interesse der. gerne fra Once Upon a Time in Hollywood. Mm-hmm. Okay, så det var den første anklage i hvert fald. Ja, og vi kan hoppe... Regner du med, at sådan en som den der bliver til... Altså, hvad kan du risikere at få for den? Er det en løftet pegefinger? Det er, det er jo normalt, det vil normalt være en bøde, men det er jo alle forholdene her samlet. Altså, det er sådan ligesom aggregatet af det hele. De summerer det hele op, så jeg bliver ikke dømt. Jeg får ikke 1000 kroner for det, og 1000 kroner for det, og 10 dage i fængsel for det. Det hele bliver bare påbedømt i sådan en samlet enhed. Og jeg tænker på, her hvor vi sidder og har lidt mindre sol og lidt mindre varmt, end vi lige havde regnet med, det kan du tænke tilbage på, når du sidder på måske i fængsel. Og, eller i Sydfrankrig. Eller i Odder. Og, Malmø. Altså, eller Malmø, ja. Eller Malmø. Dejlig sted Malmø. Så nu siger du Sydfrankrig. Er det fordi, du regner med at tage til Sydfrankrig? Jeg har nogle venner i, lad os bare sige det franske. I det franske? Og, oui. Oui. Jeg kan ikke et ord fransk, men derfor kan man godt have venner i Frankrig. Lige sagt, oui, så du kan i hvert fald et ord. Men, og croissant og baguette. Croissant og franske kartofler og franske chips. Og franske, man skal bare have den der. Og franske kys. Nå, okay. Hvad er det vores næste punkt? Vores næste punkt er sådan lidt i det samme. Det er punkt 2. Ja. Praktisk 3 står der. Overtrædelse af straffeloven 219 A ved på et tidspunkt mellem 31. august 17 og den 14. november 17, også på hjemmesiden www.simonmartinussen.com, at have krænket politiassistent Simon Martinussen og politibetjent Marlene Grønborg Hansens fred i anledning af deres udførsel af tjenesten, i det på baggrund af en episode i 2013, hvor han var anholdt, altså mig, og fra den i den forbindelse havde været at have politianmeldt Simon Martinussen for vold for at chikanere. Jurister skriver bare helt vildt idiotisk. Slog en artikel op med overskriften Simon Martinussen, voldsmand ansat ved politiet, hvorefter han hævdede, at Marlene Grønborg Hansen havde forklaret falsk over for statsadvokaten, der efterforskede anmeldelsen, ligesom han offentliggjorde begge polititjenestemænds private adresser. Så jeg har altså lavet angiveligt en hjemmeside med den polititjenestemand, der i 2013 overfaldt mig på detentionsgangen i Station City, efter at være blevet anholdt i en momsrestancesag, fordi jeg ikke havde betalt moms af cannabis solgt inde på justitsministerens hjemmeside, Facebook-side. Okay, så ham har jeg i hvert fald hørt dig snakke om før. Ja. Simon Martinussen. Martinussen, ja. Han er stadigvæk
i beredskabet på Station City? Det tænker jeg på, da vi havde, da Rasmus var derinde, så tænker jeg, kan vide, hvad der sker, hvis der er en politibetjent, der dukker op, som du har haft en eller anden sag med. Hvor cringe det, eller akavet det ville være, hvis Simon Martinussen dukker op. Eller hvad? Nej, lad os sige, Rasmus var inde på til optagelse den anden dag. Hvis en af PT-folkene havde været ham. Ja. Det kunne i teorien ske. Jeg tror, de ville prøve at undgå det. Der er også nogle habilitetsproblemer i det. Det ville være lidt mærkeligt. Jeg tager lige min hættetrøje med. Ja, jeg synes, det er pissekøligt at sidde her. Jeg snakker videre imens. Enten slipper vi, eller så får jeg bare dig til at sidde ævle. Jeg snakker videre. Det er alle minutter på bånd er gode minutter. Så hvis du ser med på YouTube, så er Lars jo blevet klippet. Og imens Lars tager sin hættetrøje på, som han er ved at gøre nu, så kan jeg fortælle historien om den gang, at jeg mødte min frisør, Line. Skud ud til Line. Sød pige. Sad i toget på et tidspunkt. På vej mod Nykøbing. Det er 5 år siden. Og nu kan du også få den, Lars, nu hvor du er. Nu kan jeg høre det igen, ja. Ja, nu kan du høre det igen. Når man sidder i de akavede stole, så kan man høre det. Og der kommer der en fyr hen til mig, mens jeg sidder i toget. Jeg sidder bare minding my own business. Så kommer han hen, og så siger han, hallo, og du, jeg er bare meget med, og så siger han, what are you saying? Og så ville han gerne have, at jeg skulle aktivere hans libare taltidskort. Nå, ja, det er klart, det kan jeg høre nu. Men problemet var, at han manglede sådan en... Jeg prøvede at hjælpe ham med det. Jeg tror, jeg sad med ham i et kvarter. Ej, nu siger jeg et kvarter. Nok en halv time eller sådan noget. 20 minutter. Der var ikke hul igennem, hvad? Han manglede sin aktiveringskode, så jeg ville beskide gerne hjælpe ham. Taltidskort. Det lykkedes ikke. Og han forstod ikke rigtig, hvorfor jeg ikke kunne hjælpe ham. Så jeg havde siddet og kigget på det. Okay. Nå, efter han havde siddet der i 20 minutter eller sådan noget, så går han hen til pigen, der sådan sidder skråt overfor på den anden side af gangen i det her tog ned mod Nykøbing. Og så siger han, kan du hjælpe mig med... siger hun, nej, det kan jeg ikke. Forstod hun det? Ja, okay. Ja, hun har jo siddet og hørt med, og imens jeg sidder og snakker med ham der, så kan jeg se, at hun kigger hen på mig og synes, det er lidt grineren, at der ham med markeren ikke rigtig forstår, hvad jeg siger, og jeg forstår sgu nok i virkeligheden heller ikke helt, hvad han siger. Det hele er sådan en lidt underlig situation, ja. Så da han så går videre fra hende, så falder vi i snak, og sådan, det var da meget sjovt, det var noget mærkeligt noget, og så sidder vi og hyggesnakker lidt, og det er god gamle, og hun var frisør, og jeg var på vej ud mod Nykøbing, bare small talk. Og så går hun af, og så går hun afsted, og så er det. Og så i det, at toget kører afsted, så tænker jeg, fuck mand, jeg skulle faktisk klippes. Hun har lige sagt, hvor hun var frisør henne, og jeg skulle bare komme forbi, hvis jeg skulle klippes. Jeg har fucking lige glemt, hvad det var. Hvordan fanden skal jeg finde ud af det? Hvor mange frisører? Så går jeg ind og så søger, hun var frisør på Nørrebro. Så kommer stalkeren op i dig. For den sags skyld stadigvæk. Hvad for noget? Så kommer superstalkeren op i dig. Ja, så går jeg ind på Google, søger frisør Nørrebro. Okay, så dukker der lige 4.000 forskellige frisører op på Nørrebro. Der er frisør 100 kroner frisør, 70 kroner Alanya frisør, Shabab frisør. Der er fucking mange frisører på Nørrebro. Og jeg kunne ikke finde den, hun var på. Og jeg brugte en halv time på... Som man gør, når man stalker piger på nettet. Ja, man har brug for en frisør. Eller det, ja. Og så til sidst tænker jeg, okay, hvordan fanden kan jeg finde hende Line det igen? Mm. Det bliver umuligt. Umuligt for mig. Og så kan jeg huske, hun sagde, at hendes mor... var glaspuster på Bornholm. Jeg tænkte, hvor mange fucking glaspuster er der på Bornholm? Ja, der var fandme også mange. Men jeg fandt så frem til den rigtige, tror jeg nok. Og så skrev jeg en e-mail til hendes mor. Skrev, okay, Lines mor, jeg har lige siddet i toget med din datter. Og vi kom godt ud af det med hinanden, og jeg vil egentlig gerne have en frisør. Men jeg kan fandme ikke huske, hvor man er frisør henne. Kan du ikke lige sige, hvor hun er frisør henne? Kan du ikke give mig din datters nummer? Så skrev hun tilbage en uge senere eller sådan noget. Nå, nu har jeg snakket med Line, og ja, det er jo noget lidt underlig henvendelse. Hun får jo ikke den, slags henvendelse, hun normalt får, men det var altså det og det sted. Og så har Line været min frisør lige siden. Okay, og der har ikke været mere i det med Line? Der var ikke, nej? Nej, hun er min frisør. Nej, nå, du mener om, jeg skulle score ind? Nej, jeg skulle ikke score lige. Nej, altså, jeg, man kan godt være mand, og så komme godt ud af det med kvinder, uden at man skal score dem, Lars. Nej, kan man ikke. Hvis de er pæne, så er det meget svært i hvert fald. Nej, men hun er en nydelig ung kvinde. Men nej, jeg har aldrig... Du er moden end mig, til synligheden, og jeg er 10 år ældre end dig. Ja, men nej, men lige skide god forsøg. Ikke så langt, så sådan, jeg lige blev stusset en gang. Så det var faktisk lige det, at de åbnede op for corona-klipning igen. Så tænkte jeg, ved du hvad, nu suser jeg fandme ned til Line og blev klippet. Så det var min lille frisørhistorie. Nu er du tilbage igen. Det var en fucking god filler, det der.
Nej, men altså prøv at høre, du har fået din... du jeg har fået, kunne have lavet 100 burpees imens. Du, nu har du fået din, din den der hættetrøje på, og du har fået dine hurtige solbriller på, og du sidder i stolen, som om du er nogenlunde komfortabel. Ja, det er jeg også nu. Jeg sidder sådan... det er lidt gay at sidde sådan her, synes jeg, normalt. Men jeg kan ikke sidde med... Jeg har en dårlig venstre hofte, ja. Så det er pisse ubehageligt for mig at sidde sådan der, så jeg er nødt til at sidde og ligne sådan en... Ja, jeg har ikke noget imod at sidde og ligne en, der er lidt... Jeg er også ligeglad. Altså, det, men, det er det synes jeg ikke, siden jeg nævner det. Jeg synes, man sidder... Nej, det er tydeligvis... jeg synes, man ser lidt gay ud. Yeah. I feel pretty and witty and gay. Ja, andet punkt på listen. Hvad var vi ude i? Vi var ude i... Det var Simon Martinussen, jeg lavede... Ja. Eller, jeg, angiveligt lavede en... pas på, du ikke falder i fælden. Ja, vi må redigere det. Det her, det bliver evident. Det bliver... Ja... så jeg har også noget 119A, altså sådan chikane af polititjenestemand her. Altså 119, når de fleste hører det, så tror de, det er noget med vold at gøre. Men der er også en A-version af det. og det handler... Hvorfor skal de tænke det? Hvor mange ved, hvad alle de her tal betyder? Hvis man ved noget om straffelov, så er 119, det er sådan vold mod tjenestemand. Men A er bare, man kigger forkert på en politibetjent i virkeligheden. Så kan man gøre sig skyldig i det. Som folk jo ved. Nå, som men folk lad os lige, jo ved. Lad os lige blive ved Simon Gunn der. Ja. Så angiveligt, så man kan formulere det her, i fantasilandet... rent i utopia. Tror du så, at der kunne have været nogen, der så henvendte sig og havde gjort noget ud fra, at du angiveligt havde lægget den her adresse til den jeg her har mand, set, der har... Jeg har læst rapportmaterialet igennem hos min advokat, Rasmus, der indikerer, at Simon Martinussen, han har følt sig, at han har været rigtig paranoid i den her periode. Der er ikke nogen, der har gjort noget ved ham, men politiet har kørt tilsyn på hans adresse i den her periode i 2013-14 stykker, fordi han simpelthen var bange for, at der var folk, der ville møde op på hans adresse og sige, at han ikke var en dejlig mand. Okay. Og det kan lyde mærkeligt og afstumpet, men det glæder mig fandme, når man ikke kan fordømme sådan en krabat, fordi der ikke er nogen beviser, og fordi der ikke bliver optaget videokameraerne på detentionsgangen, ikke bliver optaget, så glæder det mig lidt, at der er en anden konsekvens. Det er en meget voldsom sag. Jeg tror, du lagde det op i en af dine videoer for nylig. Det kan man jo gå ind og høre, hvis man vil høre hele sagen om at du er blevet overfaldet af en politimand, fordi du ikke ville samle dit... Jeg vil ikke samle tæppe op. Nej, inden jeg blev anholdt der og var på Station City. Og så fik jeg tæppe ind, og så da de tog mig ud af cellen, der ville jeg ikke tage tæppet med og smide det i den der vasketøjskurv, der er til den slags. Og det blev politiassistent Simon Martinussen meget, meget fortørnet over. Så fortørnet, at han udøvede sådan et ulovligt vold mod mig. Hvad betyder ulovlig vold? Et armsnoglesgreb og skubbede mig rundt og påførte mig smerte. Og, men hvad er smerte? Du er en stor dreng. Altså, hvad er smerte? Jeg har ikke lidt overlast. Altså, det har jeg jo ikke. Men bare det, altså, hvis jeg går over til de der damer nu, der spiller kongespil, og jeg lægger mit armsnoglesgreb, og skubber rundt med dem og siger, at nu skal de kraftedme bare herover, og nu skal de derover, og nu skal de gøre dit og dat, så er det faktisk ulovligt. Det er ulovligt tvang og vold. Det er jo også, fordi du er i en autoritær position lige nu. Du har jo valgt ikke at være politibetjent, men hvis nu at de har... Jamen, det er heller ikke inden for... politiet kan godt udøve lovlig magt over for borgerne. Men det lyder heller ikke som om, at det var lovlig magt. Altså, det er helt 100% ikke lovlig magt. Det kan man jo se i den video, der var der den anden dag med ham i lejligheden. Det så ikke ud som om, at det havde været... jeg tror heller ikke, det var lovlig magt. På en ordentlig måde. Og det var jo filmet, så der må blive et eller andet af den sag. Måske, ja. Måske. Jamen, når det er blevet filmet. Og det ser rimelig chill ud. Bro står med sin tandbørst, hænger lidt ud, og kommer der ind med en løftet pegefinger. Han ser ud som om, han lige har været ude at svinge bassarm på et eller andet coke-disco. Og han er bare sådan lidt, hey, fuck af, jeg skal til Jurat de Mar og fucking knep. Og så han bare sådan... Altså, snakker du om betjenten nu? Ja, betjenten. Og så står han lignede der, lidt en, der kunne være taget direkte ud af sådan en... Det er det, jeg siger. 3 gram coke om dagen. Han så lidt... hey, er det noget, vi kan blive dømt? Jeg vil jo helst ikke dømmes. Men er det noget, man kan blive dømt for, at jeg sidder og siger, at jeg beskriver ham som værende en, der ligner sådan lidt en... Nej. Han ligner lidt en ballade med ham. Ej, det falder vist rigtig grundigt inden for rammerne af ytringsfrihed. Også igen, vi har videre rammer her, fordi det er sådan et journalistisk-agtigt virke. Jeg er jo blevet medlem af Dansk Journalistforbund. Er du det? Altså pressen? Bro, vi er vel ikke for fanden tilmeldt pressenævnet, vel? Er vi det? Nej, det vi er ikke, vel?
Jeg ved slet ikke, hvad det er. Hvis jeg vil kan, bare hvis have du det der tilmeldt os pressenævnet, så er vi ikke. Så ja. Det nej, men jeg vil bare gerne have et pressekort. Mm. Så der står godt nok, jamen, så jeg til. Okay, så det er hemmeligt. Shh, ikke sige til nogen. Men så efter jeg har været medlem af 3 måneder, så kan jeg få mit pressekort. Og så vil jeg angiveligt jeg kan få vores flasker. Værsgo. Ja, tak. Yes, yes, yes. Så hvis du lytter med, så har vi lige doneret 2 kroner til... Vi er så gode. Nej, jeg har tilmeldt mig Dansk Journalistforbund for at få et pressekort, fordi jeg tænkte, hvis nu der sker et eller andet lignende det her corona, og de så på et tidspunkt siger, hvad? Alexander Valøre, du må fandme ikke gå ud. Du må ikke løbe din tur i Fælledparken om morgenen. Så kan jeg flash mit kort og så sige, hey, medlem af DJ. Og, det er ret fornuftigt egentlig, at jeg burde gøre det samme. Rasmus har det jo. Altså, vi sad to og interviewede en tredje, og de eneste, der ikke havde pressekort, det var dem, der interviewede den tredje. Ja. Men jeg får pressekort i næste måned, og jeg har været medlem i 2 måneder. Åh, vildt. Hvad tror du, det koster mig om måneden at være medlem? Det er også en slags forening eller fagforening. Ja, det er en forening. Jeg siger ingen... Prøv, hver eneste gang, jeg gør det her i podcasten, jeg siger, jeg ser nul grund til det, eller nu skal du høre, så skriver folk i kommentarerne sådan noget 11:35, white power, fordi at folk tror, at alt, hvad jeg gør med mine hænder, det er... Det er gennemtænkt og med vilje. Det er bare sådan... Prøv at lytte til, hvad jeg siger i stedet. Men nej, ikke noget white power. Men, det koster 500 kroner om måneden. 500? Det er jo... De har skudt papegøjen, de mennesker der. 500 kroner om måneden? Ja, det gider jeg ikke betale. Jeg tror altså, bare, jeg lader det mere. Jeg tror, det kostede 67. Kan du ikke bare sætte mit billede ind på dit pressekort og sådan noget? Det tror jeg fandme ikke, at jeg kan finde ud af. Jeg tror, det er for avanceret til at kunne... Det tror jeg også. Vi har ikke en lamineringsmaskine. Jamen, jeg tror, det kommer i sådan en... Jeg tror, det bliver sådan kørekortagtigt, at der ligesom er nogle forskellige linjer og sådan noget. Og, ja. Altså, men jeg har set ind på... Og det er jo noget, du ved mere, men jeg gør. Dark web. Mm. The dark web. Det mørke internet, som jeg faktisk ikke rigtig ved, hvad er. Om det er bare pornosider. Hvad er the dark web egentlig? Ja, det er jo, hvis vi taler om det i sidste podcast, det er jo Tor-netværket. Altså ja, det er dark web. Ja, det er der krypteret netværk, hvor ting bliver krypteret i forskellige lag og sendt rundt imellem en masse server og gør, at man ikke ved, hvor serveren er, man ikke ved, hvem brugerne er og sådan noget. Det er the dark web. Så man kan have en hemmelig Minecraft-server. Er det, du siger til mig? Det kan man godt, hvis man vil sådan noget. Ja. Det er der også mange, der har... Der er faktisk overraskende mange, der har skrevet... Ja, men den der anarkist-server... Ja, kæft, folk, de er helt vilde med. Ja, jeg har stadigvæk rigtig 100... Jeg har set lidt en YouTube-video om det, at det er en gammel server, der havde en... 10 år. Der, på et tidspunkt var der næsten ingen brugere, og så kom der lidt op igen, og... Ja, men jeg forstod det stadigvæk ikke. Jeg er for gammel til sådan noget, tror jeg. Jeg har sendt en lille video omkring noget i historien på det. Det kan være, vi kommer ind på det på et tidspunkt. Alle jer, I behøver ikke at skrive kommentarer, om vi skal ind på 2B2T-serveren med Minecraft. Men det er faktisk meget, meget spændende med sit sociale eksperiment. Dark web. Der kan man købe pressekort, og det har der været en del i medierne om, at man... Man skal også bare laminere sit eget. Jeg tror, der er noget om det. Jeg tror, der er noget om, at man skal gøre det på en eller anden speciel måde. Jeg tror simpelthen, okay, du kan laminere det og så bare sige... Jeg fik jo et preskort, da jeg var 12, fordi at jeg var frivillig i et... så 12-årig. hvor det var lamineret. hvor det noget, der hed TV Duno, hvor jeg skulle være reporter noget. Og så var der nogen, der laminerede. Lasse Vamsler, tror jeg, han hed. Lamineret et lille kort til mig. Det var jeg meget stolt over. Ja. Nå, men det er irrelevant for sagen. Så vi... Martinussen. Martinussen og Marlene Grønborg Hansen. Dem er jeg sigtet for at chikanere efter straffelovens paragraf 119. Lene Grønborg Hansen. Ja, hun har jo så forklaret... Ikke hørt så meget om. Har du været flinkere ved hende, fordi hun... Nej, hun udøvede ikke volden. Hun valgte bare at vidne falsk. Altså, hun valgte at sige noget falsk til dem, der undersøgte sagen. Så hun har på den måde brudt loven ved at have løjet over for de polititjenestemænd. Eller de tjenestemænd, der i den uafhængige politiklagemyndighed har... undersøgt sagen. Det må have været en svær situation for hende i den der med ham med tandbørsten. Husk lige tandbørsten, fyren fra lejligheden, hvor at hende dame der, hun, jeg tror, hun, altså... Hun virkede, som om hun var lidt i vildrede over, hvad fanden der egentlig skete. Ja, og hendes blik lignede sådan, this is not so very good, no. Altså som i, at hendes makker ikke havde gjort det rigtigt. Ja. Og da hun så prøver at lukke døren bag sig, sådan, altså det er hun... Hun var taget lidt på det forkerte ben der. Ja, det må jeg nok sige. Men nydelig ung kvinde ellers. Jeg kan ikke helt huske hende, men jeg er bare glad for kvinder i uniform. Jeg ved ikke, hvad det siger om mig, men jeg synes, jamen, det er... Så er det jo så dig, der er den mere modne i den her sag med kvinder. Men... Ja. Hvad siger vi? Tredje punkt. Tredje. Nu skal jeg lige se, om det er noget, der er rent faktisk interessant. Om det er også en 119-sag imod en politiassistent, der hedder Louise
Greindrup Jacobsen. Jeg har krænket hendes fred i anledning af hendes udførsel af tjenesten, i det han, altså mig, i forbindelse med omtale af politiassistentens vidneforklaring i en straffesag, hvor hun havde været efterforsker for at chikanere og offentliggjorde politiassistentens navn og privatadresse, samt et foto af politiassistenten. Det er, fordi der var en sag over Jylland om nogle fyre, der havde en konflikt med politiet. Og så de her fyre, de valgte så, fordi de havde den her konflikt med nogle navngivende polititjenestemænd, som jeg ikke kan huske navnet på, men det kommer måske senere. Der havde de oprettet en profil inde på sådan noget prostitutions et eller andet, og hvor de havde sat hans adresse, altså politimandens adresse, som der, hvor man kunne gå hen og købe sex. Ja. Så på den måde havde de chikaneret ham, ja. Og så har hende her, Louise, så vidnet i den sag til fordel for de polititjenestemænd, og nu kan jeg ikke helt huske omstændighederne, men hun har i hvert fald også siddet og løjet i retten om, at det de gjorde var i orden, og det var en meget pebret sag, hvor Jesper Greve hedder han, han endte med at blive fyret for at have misbrugt sin stilling i politiet. Okay, nu tænker jeg lige på noget. Der er meget, jeg kan huske faktisk. Men det her med adresser. Du lavede en video, hvor du snakkede omkring din webshop, og så sendte du en pakke til en eller anden adresse i Herlev, hvor der stod Lars Andersen, en eller anden adresse i Herlev. Og jeg er ret sikker på, så vidt jeg lige kan huske, det er noget lang tid siden, jeg har set det her, der tror jeg, der står på din Facebook, at du bor i Herlev. Mm. Jeg ved jo selvfølgelig ikke noget som helst om noget. Om hvorvidt jeg bor i Herlev eller ej. Nej, men lad os bare sige, at det er nok en af de mennesker her, der har den adresse i virkeligheden. Nå, så det... Jeg tror, du var en politiker eller sådan noget. Ja, jeg synes bare, det var et sjovt lille påskeæg at putte ind i min video, at bare bruge en af de her personers adresser, som jeg har fundet frem til igen, efter vedkommende er flyttet. Nå, for fanden. Ja. Okay. Og jeg siger ikke, man skal tage ud og banke og gøre alt muligt, men bare det, at mennesker, der gør nogle meget betænkelige ting i embeds medfører, bare det, at de ved, der kan være en konsekvens ved, at folk ved, hvem de er og hvor de bor, det synes jeg er godt, fordi så kan det moderere deres adfærd en lille smule. Og det tror jeg ikke, systemet i sig selv er særlig godt til at tage hånd om. Så det, at man ved, hvad en eller anden voldsmand i uniform, hvor han bor henne og hvad han hedder, det tror jeg, det kan få folk i den position til at tænke lidt mere over, hvad de går og udsætter folk for. Altså, og man kan sige, staten ved jo også, hvor vi bor. Hvorfor skal det så være omvendt? Hvorfor må ikke vide, hvor staten bor? Ved staten, hvor du bor? Jeg har en eller anden idé om, at du er meget hemmelig i staten forhold til tror, staten tror, at de ved, hvor jeg bor, men der bor jeg ikke mere. Så nej. Man kan eller gør du? Eller gør jeg? Eller gør jeg ikke? Det er svært at sige. Staten har prøvet at finde ud af, hvor jeg bor. Det har de interesseret sig meget for i fortiden. Ja, okay. Så, hvad gør jeg, hvis jeg skal pisse på et tidspunkt? Jamen så kommer du bare så giver i tomgang igen. Emne, så skal der komme en eller anden fjollet historie. Men altså, på et tidspunkt, så rykker vi jo over til næste afsnit. Vi er halvvejs igennem vores første halvdel af Lars på flugt. Det når at blive mørkt, inden vi er færdige med afsnit 2. Vi er kun kommet til tredje punkt. Vi må hoppe lidt tjept over forskellige ting. Nej, giv mig nummer 4. Hvad har vi nummer 4? Okay. Overtrædelse af straffelovens paragraf 119 ved hjemmesiden Frihedsaktivisten net at have krænket... Er det egentlig angiveligt dig, der har Frihedsaktivisten hjemmeside? Angiveligt, ja. Angiveligt, ja. Det tror de i hvert fald. Okay. Når er krænket politiassistent Jesper Greves fred, det er ham der, der har udøvet vold imod nogle borgere, der har slået ham op som prostitueret på nettet. Hvem var det? Det var Jesper Greve, en person. Han blev fyret i den sag, okay. Så han er ikke politibetjent mere, eller assistent ved mere. Ved du, hvad han laver så? Jeg tror, han sælger løbetøj afsted i Jylland. Han sælger løbetøj til politiet. Nå. Ja. I anledning af tjenesten, i det han i forbindelse med omtale af politiassistentens forklaring, og jeg har den her telefon så tæt på, fordi at det er pisse småt. Ja, Lars er blevet meget gammel. Ja, også så. Meget. Det har jeg også set gennem solbrillerne. I omtale af politiassistentens forklaring i en straffesag, der handlede om hans udførelse af tjenesten, for at chikanere og offentliggøre politiassistentens navn, privatadresse sammen med et foto af politiassistenten. Så bare det, man offentliggør informationer om folk, gør, at man gør noget strafbart, mener systemet. Så det er forhold nummer 4, og så kan jeg se, om nummer 5 er nogenlunde det samme. Det er det samme i forhold... Er det ikke lidt tynde ting? Altså, jeg troede faktisk, der kommer nogle mere juicy ting senere. Okay. Så er det samme slags forhold imod en politibetjent, der hedder René... Skal jeg lige zoome lidt? Pateus?
Tales? De har altså nogle. De har nogle Marvel bad guy-navn. Alexander Drukhinov og Pionere og Tjervis. Det var Greves marker. Det er jeg også tiltalt for. Det er det samme. Hvad betyder det? Greves marker? Greve, altså Jesper Greves køremarker. Det er de to. Han der også. Er der blevet opgjort nogle navne der også? Der vil være helt ude noget næsten et afsnit af Joe Exotic med alle de navne. Men nu kommer vi til noget sjovere. Det her var sådan småtingene. Okay. Forhold 6. Forhold 6. Overtrædelse af straffelovens paragraf 136 stk. 1 ved i følgende tilfælde offentligt at have tilskyndet til hærværk i betydeligt omfang eller lignende forbrydelse. Og det er så forhold A, vi kommer til nu. Den 14. januar 18, hvor han på sin Twitter-profil Lars Krav Andersen udtalte 3 dages ban for at opfordre til at bekæmpe tyranni, hashtag ANPG, hashtag dusør, og henviste til et opslag på sin Facebook-profil, Lars Andersen, som var fjernet fra Facebook, hvor der stod, nogle gange er det en fornøjelse at blive 10.000 kroner bitcoin fattigere. Det er nemlig blevet tidligere i dag, da jeg modtog den video samt en bitcoin-adresse. Husk, at tilbuddet stadig gælder. Ødelægger du et ANPG-anlæg, altså et automatisk nummerpladegenkendelsesanlæg, grundigt, og sender mig bevis samt adresse, bliver, altså bitcoin-adresse, bliver du for 10.000 kroner rigere i bitcoins. Så jeg har angiveligt... Nogle har angiveligt udlovet, du ser på at ødelægge statens masseovervågningsstandarder, altså de her standarder, der er mange steder på motorvejen og trafikknudepunkter med de her de smalle kameraer, hvide kameraer, der optager, hvilke biler, der kører forbi og scanner deres nummerplader, så de egentlig ved, hvor du har været på et givet tidspunkt. Hvorfor gør de det? Nogle gange så kører jeg lidt langsomt. Ikke at jeg kører for hurtigt, men hvis... Men det er ikke fartkamera. Coronatid er det svært ikke at køre det lidt hurtigt. Det er ikke fartkamera. Du går drøn lige forbi så hurtigt du vil. Okay. Uden nogen konsekvenser i den retning, men de registrerer hvor man er på et bestemt tidspunkt, og det siger Mette Frederiksen, det er egentlig fordi at Danmark har oplevet et skift i befolkningssammensætningen og derfor oplever mere utryghed og mere kriminalitet, så derfor er man nødt til at overvåge danskerne, sådan at man kan komme forskellige former for kriminalitet til livs. Så man masseovervåger alle, fordi politikerne har skabt et problem, som de selv er skyld i, sjovt nok, og så er det også alle sammen, der skal betale prisen ved at blive overvåget på vejene. Og de standere er der nogen, der har udlovet en dusør for at ødelægge. Ja, det er angiveligt, hvis man donerer til nogen på bitcoin, så kan det være, at det er budgettet, der går videre til det. En gang i hvert fald. En gang var. Jeg tror ikke, det kører mere. Nej. Nej, det er ikke sådan, folk sidder og sender e-mails. Det er sådan, du er 4,2 millioner angiveligt nede i minus i banken. Nej, eller banken, det ved jeg ikke, hvad man har. Bitcoin i en bank. Men okay, men hvorfor, hvad vil du angiveligt have imod det? Altså, vi kan godt kalde det afsnit for angiveligt. Angiveligt kriminel. Angiveligt kriminel. Og angiveligt på flugt. Måske på flugt. Måske på flugt. Jeg har noget imod masseovervågning, fordi jo man bare trækker sådan det store trålnet ud over alle mennesker, også mennesker, der ikke har gjort noget som helst. Der er ikke nogen mistanke imod dig, fordi du kører forbi i din lille... Hvad det nu er for en lille bil, du har. Altså, hvorfor skal du registreres? Som jeg ikke har, men en anden har. Men jo, jeg hvorfor skal du registreres for at være på nogle bestemte steder? Det synes jeg ikke er information, som staten skal ligge inde med, fordi man kan tænke, okay, lige nu er staten ikke sådan voldsomt tyrannisk, sådan, altså vi bliver jo ikke interneret i lejre og gasset og alle sådan nogle ting, men bare det, at staten har den information og den infrastruktur, gør, at de på et senere tidspunkt, når de er blevet meget værre, så kan de bruge de værktøjer til at gøre forfærdelige ting med. Så det er meget vigtigt, at de slet ikke har de værktøjer til at masseovervåge befolkningen. Så hvad for nogle værktøjer har vi? Så nu siger du nummerpladeovervågning. Nummerpladescanning. Hvad har vi ellers af ting, som du føler? Vi har logning. Man har jo i årevis ulovligt, i strid med EU-lovgivning, logget danskernes internettrafik i forhold til, hvilke sider de besøgte, og hvornår de var på, og hvor de var. Det er også det, hvis det er et incognito-vindue. Fordi det er din internet service provider, der foretager logningen, og de ved godt... Hvis det er sådan noget NordVPN og sådan noget? Ja, så begynder det at være svært. Hvis det er VPN'er, eller det er Tor-netværk, man kører over, så kan din internet service, din ISP, ikke følge med i, hvad du laver. Men ellers så kan de i princippet. Så bare det, at staten har forskellige værktøjer til at gøre ting med, vide hvor du er på et givet tidspunkt i din bil, eller vide hvilke sider du besøger på nettet, eller sådan noget. Når systemet bliver ondt nok, og det skal det nok blive, tror jeg, så kan de bruge de ting til en masse forfærdelige ting, og derfor skal staten slet ikke have den infrastruktur, fordi
det i hvert fald i fremtiden vil kunne blive brugt til forfærdelige ting. Så derfor er jeg enig i ham, der angiveligt har udlovet, du ser her, at alle de steder, de burde blive uskadeliggjort, altså saboteret. Men tror du virkelig, altså okay, så lad os lige kigge på dommedagen her, ikke? Så tror du, at vi bliver overvåget i en sådan grad, at altså at hvad, at folk altså sådan noget ligesom altså uigur muslimer i Kina, hvor der man har et kort, der skal scannes hver gang, og der kan facial recognition, når man går ned ad gaden, jo. Man skal se, hvor mange bananer der er blevet registreret ind på ens profil og sådan noget. Altså det vi er ude i, er det du tror, det er en mulighed. Jeg siger ikke det sker, og jeg siger ikke det sker inden for en særlig stor tidsramme, men jeg siger bare, når staten har de informationer og kan sammenkøre de informationer, hvis de engang er bliver dygtige nok til det, så kan man bruge det til rigtig, rigtig mange forfærdelige ting. Så kan man sådan sige, hvorfor var du i din varevogn det her sted søndag aften kl. 20, var du ude at lave sort arbejde, eller hvad? Eller hvorfor var du her kl. 20, og din kone var i den anden bil et andet sted kl. 20? Hvor var dine børn henne? Skal vi ikke fjerne dine børn? Det er den slags, at jeg er rigtig bange for. At når man har al den information om borgerne... I sådan tror du, at det kunne komme til det? Der skal være 179, der ja, ligesom skal snakke om det. Ja, det er jeg 100% sikker på, at det er sådan en mission creep, at det kommer til at kunne bruges til det. Hvad ser du af første tegn på, at det skal gå i den retning? Der er der masser af tegn på i den her retning. Altså, med nogle af dem. Hvad er det, der går i den retning? Altså, jeg kan godt forstå, at de sætter det op. Det er ikke så fedt, at de skal overvåge nummerplader. Men på den anden side, så er det vel også sådan lidt... Hvis nu at, lad os sige, at min bil bliver stjålet, Så kan de jo holde øje med det, går jeg ud fra. Ja, og det bruger man jo knap nok tingene til, fordi de her overvågningsanlæg, de kan jo ikke hoppe op og løbe efter de biler, de opdager. Altså, det bliver sådan brugt til et retroaktivt overvågningsprojekt. Det bliver ikke sådan brugt til at finde stjålne biler, eller altså, opklare rigtig kriminalitet. Det er primært, i mine øjne, et overvågningsværktøj til magthaverne. Som ja, så du tror, at det er, at der er en eller anden algoritme, der sidder og sorterer i, og så er der en... Der ikke nu måske, data. Men bare det, man har dataen, gør jo, at man kan behandle dataen på et tidspunkt. Desværre, den store hurdle i første omgang, det er at få dataen i første omgang. Hvad man så bruger den til derefter, det er jo så det, jeg frygter, hvad man så i fremtiden kan. Vores mest dislikede afsnit, ikke Rasmus Paludan, det er vores Asafali i JFK 21. Ja, det er folk, de har været rasende på os. Er det fordi, de er mere enige med dem, vi sidder og laver sjov med? Ja, det var vores eget afsnit, vi tænkte, nej, det kunne være sjovt. Vi har lagt os ud med nogle folk. Men de var pisse super på os. Ja, nej, 15% dislikes. Altså normalt, så synes folk jo meget godt om det, vi går og laver. Sådan ordentligt, altså, der er altid folk, der skriver nogle fjollede ting, men altså, det kan vi ikke tage så seriøst. Altså, det er, der er ret mange, der har skrevet sådan noget med, at vi ikke er open-minded nok, og vi har ikke looked nok into it. Ja, lige præcis, så refererer de til sådan noget blogspot.com/2011/et eller andet random ja. Blogindlæg. Men det her, det minder lidt... no offense om noget konspirationsteori, at det skulle... Nej, det er sgu ikke konspirationsteori at vide, eller at kunne se, at staten, når den har noget, et værktøj, så kommer den til at bruge det på et tidspunkt. Okay, jeg kan prøve at give et eksempel. Giv mig et eksempel. Ja. For ikke særlig mange år siden, der vedtog man en tilføjelse til retsplejeloven om, at man kunne give unge myndige personers informationer videre til... Hvordan var det, de fraserede det til kompetencepersoner, eller personer, der var vigtige i deres liv. Altså, hvis du som 19-årig havde begået et eller andet skidt, så kunne politiet så med den her lovgivning i hånden fortælle andre om det. Altså dine socialpædagoger, eller dine forældre, eller sådan noget. Selvom du var myndig. Og i forarbejderne til loven stod der, at det var fordi, at man godt ville have et værktøj til at kunne få folk ud af alvorlig bandekriminalitet. Altså, hvis du var bandekriminel, så kunne man tænke sig, at det var en god idé at sige til dem, der var i dit netværk, at han har gjort sådan og sådan, og kan I ikke være opmærksom på det, og den slags for at hjælpe dig selvfølgelig. Og så var der nogen, der sendte sagsakterne ind til mig for en sag, hvor den her paragraf i retsplejeloven blev brugt. Jeg tror, det var 115A, jeg er ikke sikker. Men der havde nogle 19-årige eller 18-årige siddet på en legeplads og røget nogle bønner, noget cannabis, sammen med nogle venner. De har altså siddet, jeg tror, de var inde på en børnehaves. De havde hoppet ind på en børnehaves legeplads, sådan en aflukket legeplads, og så sad og røg noget has der. Så valgte politiet så at bruge den her bestemmelse i retsplejeloven, der var bestemt til at få folk ud af alvorlig bandekriminalitet. Det valgte de så at bruge til at underrette deres forældre om, at de havde siddet og røget has på den her legeplads. Myndige personer, så man kan se, at noget, der var bestemt til at forhindre alvorlig bandekriminalitet, blev nu brugt til at underrette myndige personers forældre om, at de havde hoppet over et hegn og røget nogle
nogle joints. Så på den måde, så flytter grænserne sig hele tiden for, hvad myndighederne bruger værktøjerne til, når de først har dem. Det samme med terrorlovgivningen. Der bruger man det også til ting, det ikke var tænkt til i starten. Så det skal nok komme. Hvis man har værktøjet, så bruger man det også på et tidspunkt til noget, det overhovedet ikke var beregnet til. Og det er det, jeg er så hunderad for, kan ske med ANPG, fordi det alligevel giver et mega godt indblik i, hvad folks livsmønstre er, hvor de er henne, i hvilke biler, hvem de besøger og den slags ting. Så det er det, jeg er meget, meget bange for. Ja, Danmark, jeg har læst et eller andet sted. Det kan godt være, at jeg har læst... Altså, det har været fake news. Jeg ved det ikke. Er Danmark det mest overvågede samfund i Danmark? I Danmark? Nej, i verden? I verden. det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke noget om. Verden, men bare det, at vi har det største offentlige system med CPR-numre og registre og sådan noget, tror jeg da helt sikkert, at vi er way up there. Altså, vi har ikke ansigtsgenkendelse, eller har vi egentlig nu? Måske, det kan jeg ikke huske. Men altså, på den måde, så ved jeg ikke, om I er i toppen i forhold til overvågning rundt omkring sådan fysisk, men i forhold til at vide, hvad borgerne laver, og vide deres skatteforhold, og vide, hvordan deres børn udvikler sig, og alt sådan noget, så er vi jo super overvåget. Men er vi ikke? Okay, men det er bare sådan... Okay, så jeg har en gammel skattesag, dobbeltbeskatning fra Mexico. Det er, hvad det er. Det kan de ikke finde ud af. Og de heldigvis, hvis staten var lige så god, altså, som de er dyre, de så ville vi være... Ja, de er heldigvis er staten ret inkompetent, fordi hvis vi virkelig fik det, som vi betaler for, altså alle de her mange, mange milliarder, 1.000, 1.100 milliarder om året, hvis de blev brugt super effektivt på velfærdstyrani, så ville vi leve i en dystopi. Men heldigvis er staten rigtig inkompetent og rigtig tit og rigtig dårlig til deres arbejde, så det skal vi glæde os over hele tiden. Du tror ikke, at de er så inkompetente, at de ikke ved, at, nej, men, at altså, folk kører op og ned af... Blind høne finder også horn, og det er bare korn, og det er lige indtil de finder ud af, at de kan køre det sammen med et eller andet neuralt netværk, der sammenligner ting. Nu er jeg simpelthen nødt til at løbe ud i strobrydene. Det er godt. Jeg tænker, enten klipper vi det, eller så sidder du bare og ævler og bævler i 5 minutter. Jeg glæder mig til at se resultatet. Ja, det er skide godt. Så Lars har hermed lagt mikrofonen. Han lød den fuldstændig anden retning, end hvor den nærmeste busk er. Han jeg tror, han kommer til at løbe 4 gange længere nu. Han er løbet til venstre, hvor at nærmeste busk havde været lige herude til højre. Vi sidder ved siden af parken, og Lars løber endnu. Han kunne have lynet ned og hævet haveslangen frem, men han løber fortsat. Han er nu næsten halvvejs til busken. Jeg kan jo fortælle historien om 1. maj. Der var en tid, hvor jeg var en ung marker. Det er jo på mange punkter stadigvæk. Der tog vi altid i Fælledparken til 1. maj. Der klædte vi os altid ud. Jeg kan huske, at jeg har været Woody på et tidspunkt. Jeg har været en dame. Jeg havde en lyserød. Nej, det passer ikke. Det er noget røvligt. Jeg havde en lilla kjole på. Jeg har været... jeg tror måske en dag, jeg har været Darth Vader. Vi synes, at det var sådan lidt fjollet 1. maj i Fælledparken. Det var sådan lidt et rødt shit show. Og så tog vi lidt pis på det. Tog en masse øl med ud, lidt ligesom vi har gjort i dag. Nu har vi så vel og mærke kun taget 6 øl med ud. Det skal nok også være nok til 3 timer. Men så tog vi en masse øl med ud og gik fuldstændig bananas i de øl. Og en oplevelse, jeg havde, hvis du lytter med og kan huske skuespillerinden, Eva Mendes. Jeg ved ikke, om hun er kendt længere. Jeg mødte en pige, der lignede hende på en prik. Fuldstændig på en prik. Og jeg har været 19 år. Hun har sikkert været 18 år, eller så har jeg været 18 år eller 17. Sådan et eller andet den stil. Jeg tror, hun gik ved stadigvæk på gymnasiet, og jeg var... jeg har aldrig rigtig gået på gymnasiet. Men hun... det var... Så endte med, at vi faldt lidt snakker på bum, du ved, som man nu gør. Og hvorfor løb du ikke hen til den bus, der er ved siden af os? Vi har peget den her vej, og så var det den vej, min fokus var. Ja. Men kort og lang er Eva Mendes og lookalike. Jeg håber, det har været interessant, det her. Det blev ikke til noget, og det blev mega cringe, og det blev mega akavet, fordi at, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så det endte med, at jeg på Facebook efterfølgende skrev til en af hendes venner, som jeg ikke rigtig kendte. Det hed Mads. Jeg faktisk ikke huske, hvad hendes pigen hed. En, der hed Mads. Og skrev, jeg er overhovedet ikke med på, hvad der sker nu. Vil ikke være fedt, hvis jeg kom ud, hvis hun gik på Nævum Gymnasium. Så jeg vil ikke være fedt, hvis jeg kom ud med 5.000 blomster eller sådan et eller andet. Det var fucking cringe. Alexander Valøre, 2009. Okay. Du har fået tisset. Yes. Jeg håber, det er blevet din mikrofon næste gang.
Hvad tænker du på? Jeg har ikke vasket fingre. Ja, men altså prøv at høre, det er som det er. Jeg har overvejet. Jeg tænkte, fordi at jeg kan huske, at... Ej! Nu kommer du i misbrug. Jeg ved, hvor meget af det, jeg lige har sagt, der er kommet for bånd. Den har gevært bare sådan der. Nå. Vi ser, hvad der sker. Nej, jeg har overvejet at skrive en navn på mikrofonen, fordi jeg synes, det er lidt sjovt. Kirsten Birke, det sidste afsnit af, en af de sidste afsnit af den korte radioavis, der var det også sådan lidt, jeg får altid den, nu kan jeg ikke lave en stemme, men hun skulle altid have hvert A's mikrofon, eller hvad det var. Ja. Der har jeg også overvejet at skulle have en hvert A-mikrofon. Men det har jeg ikke. Hvert B, eller hvad? Jamen, det tænker jeg, så skulle jeg have en, der bare var sådan lidt mere sej, så man kunne se, at jeg bare er sådan lidt, at jeg er Howard Stern, og så alle mennesker, jeg snakker sammen med, de er ikke Howard Stern. men problemet er, at de koster sgu så meget mere, end hvad de her ganske almindelige, som så åbenbart falder ud, når jeg snakker. Jo, fordi vi er ikke vant til at holde dem jo. Vi har dem jo, de her holdere. Altså, når jeg siger vi, så mener jeg dig. Og det er kun dig, der står for al logistik. Jeg kommer bare. Jeg har aldrig holdt mikrofonerne i hånden før. Nej, okay. Punkt 5, er det det, vi er kommet til? Der var hærværk imod, og jeg kalder det ikke hærværk, jeg kalder det sabotage. Angiveligt. Fordi, angiveligt. Mm. Ja. Du falder jo et bagud på ølene, Lars. Nej, det jeg er foran dig, jeg er ret sikker på. Okay, det er det min tredje. Du er på din anden. Virkelig? Fuck. Nå, drik mere. Rewind this video. Det bliver bare en drikkekonkurrence. Så er der mere af det her NPG-halløj, og det er faktisk det mest alvorlige. Det er fordi, det er hærværk imod statens installationer, altså installationer, der bliver brugt til at forhindre kriminalitet, som de siger. De siger ikke har, bare har du set Westworld? Det kan måske være en... Ej, prøv lige at se, hvad de går helt amok derovre. Det er jo fandme Værmøllebanden, der går helt... Ja, det er næsten højskole. Højskoler kan også noget, men prøv lige at se det der. Er det mere end 10? 1, 2, 3, 4, 5? Nej, det er kun 6. Jeg var lige da, de havde sat, lige da de havde sat det der forbud op, der løb jeg en tur i Fælledparken, og der kørte store mandskabsvogne op og ned. Det lignede et eller andet dystopisk samfund. Og så kunne man ind tænke, hvis man var irriterende, så kunne man sige, at så løb man rundt 9 personer, og så løb man ind blandt 5 personer for eksempel, og så var alle de 5 personer også kriminelle, så kunne alle få en bøde. Ja, der var ikke 62, der var blevet givet, 62 bøder, der var blevet givet. Jo, på, og til mænd, ældre, altså midalderne mænd, der lavede noget kajakkursus, også for nogle bøder over i Jylland. Eller der er over på, der er sådan nogle træningsfodboldbaner lige om på den anden side af træerne der. Og der var der sådan 2 børn, der løb rundt og spillede fodbold. Og så stod der 4 eller 5, nu husker jeg ikke helt rigtigt. Jeg tror, der var 4. Så står der 4 politibetjente. Og kigger på de der børn og sådan holder øje med, at der ikke er flere end max 10 mennesker, der spiller. Prøv lige at forestille dig et fucking waste of money, mand. Ja, men jeg havde haft det men svært, jeg mener, som du siger. Jeg så ned ad den sti, der går der. Der var der en mandskabsvogn, der kom kørende, og en anden mandskabsvogn, der kom kørende nedad der. Og der var mennesker inde i. Og det var ikke bare sådan en tomme vogn, de lige sådan, vi tager lige genvejen igennem Fælledparken. Ej, det var sgu, det var lige dagen efter. De havde haft de der havde spillet kongespil, der oplevede, der havde fået, var det 10.000 kroner i bøde eller sådan noget, hvad især. Det er fuldstændig sindssygt, altså. Nå, punkt 6. Så er der er alt det her med ANPG'en, og det er faktisk det, der er mest kød på i forhold til det her. Så er der nogle eksempler på, at der er nogen, der har... Oh, fuck. Eksempler på, at nogen, der har rent faktisk saboteret de her anlæg. Vi kan tage en af dem. Overtrædelse af straffeloven, paragraf 181 stykke 1, det er forsætlig brandstiftelse. Jævnfør 23, det er medvirken. Gennem opfordringer til sabotage mod det offentlige ANPG-anlæg. Og det er sjovt her, der bruger de ordet sabotage selv og ikke hærværk, hvilket jeg synes er sjovt, fordi sabotage har sådan lidt mere positiv klang. På Twitter og frihedsaktivist net har medvirket til, at en ikke identificeret medgerningsmand, som han efterfølgende udbetalte 10.000 kroner af bitcoin, du søger til den 1. februar. Det kan de vel umuligt det kan jeg, har jeg ikke indblik i, om de har beviser på. Jeg nåede ikke at læse nok af rapportmaterialet igennem. Det må man jo ikke læse igennem derhjemme. Man må ikke få udleveret det. Men så det ved jeg ikke. Det kan jo ikke være, fordi jeg har ikke gjort det. Okay. Den 1. februar 18 kl. 04.14 satte ild til ANPG-anlægget krydset Østervej Hovedvejen i Glostrup.
hvorved der skete skade for ca. 90.000 kroner. Og så er der andre forhold, hvor der også er sket skade for 107.000 kroner, 208 kroner og 96 øre. Det er nok med moms, siden det bliver sådan et skørt beløb. Og så er der flere forhold, hvor der også på Color Line-terminalen, havnen i Aalborgvej i Hirtshals, skete skade for mellem 10.000 og 15.000 kroner. Og så er der endnu mere forsætlig brandstiftelse, hvor man i Kongens Lyngby, tæt på ANPG-anlægget, hvor der skete skade for et endnu ikke opgjort beløb, hvor der er nogen, der har brændt noget ANPG-relateret udstyr af. Og det var egentlig, det var det, der var mest kød på, det var de her ANPG-forhold, altså brandstiftelse efter straffelovens paragraf 181 medvirken til. Og det er det, man godt i kunne tænke sig komme en del måneder i fængsel for, hvis man blev kaldt skyldig i det. Og hvad betyder en del måneder i fængsel? Jeg ved ikke, hvad de går efter, men de går nok efter, ja, månedsvis i hvert fald. Under et år, mere end 3 måneder måske. Et gæt. Okay. Og hvad har Rallerboy sagt til det? Har han givet udtryk for, at der var gode udsigter eller dårlige udsigter? Han siger nok omkring nogle måneder. Hvad? Nå, men du, altså, kan du ikke, hvis jeg nu kommer i fængsel, ikke? Lad os nu sige, at de siger, at det, du ved, som det nu er. Kan du så ikke være sådan det der fængsel, hvor Pelle Lundin sidder i? Så kan det være, at du kan... Han sidder, som vidt jeg husker, ude i Hersted Vester, altså en institution, et fængsel for de hårdeste kriminelle, der også har psykiske udfordringer. Altså the criminally insane, det er derude, man sidder, hvis man har slået sin kone ihjel, fordi man troede, at man var Jesus. Arkham Asylum. For eksempel. Okay, men hvis nu du... Der kommer jeg ikke ud, det er ret sikkert. Jeg tænkte, så kunne du lige give et godt ord og så sige, hey, hvad må gerne have med podcasten? Ja, du er meget fascineret af Peter Lundin. Jeg er meget fascineret af rigtig mange mennesker. Med rette, synes jeg. Med rette, bestemt. Han er også et spændende menneske. Okay, men tror du, vi må optage podcasten, hvis så du kom i fængsel for de her angivelige ting, du er blevet angivet for? Mit gæt er nej, at man ikke bare kan gå ind og lave podcast med folk. Man kan ikke få visitation eller sådan noget? Jo, man kan nok få besøg, men om de vil... De synes, det er en god idé, at... Jeg er journalist, Lars. Det er rigtigt, du har det pressegård til den tid. Så måske, jeg vil ikke udelukke det, men mit gæt er nej, bare sådan, fordi jeg kender systemet lidt, tror jeg. Men hvis nu, at Danmarks Radio for eksempel skulle lave et... Altså, kan du ikke huske, Pelle Lundin var sgu da også i fængsel, da den der, hvor han ville male sig i halvt sort i ansigtet. Der var han da også i fængsel. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan godt huske, at han malede sig sådan Braveheart, bare sort og hudfarvet. Ja. Men jeg kan ikke huske det. Men, altså, nu laver de bolleøvelser. Sideways. Sideways fuck exercises. Hofte... Hvad går det i dag? Går det i obliques, eller er det hoftebøjeren, eller hvad er det? Ja, de øver sig. Det vi kigger på lige nu, det er maks 10 mennesker. Nok 9, jeg kan ikke lige... Vi kan løbe over, så er vi alle sammen kriminelle. Ja, de svinger hofterne på en sensuel måde. Og det var det, vi lige observerede. Okay, men så det må vi sgu finde ud af. Det, men igen, du kan høre, det eneste, jeg tænker på, det er mig selv, og hvordan jeg kan få blive ved med at... Ayn Rand vil være stolt over dig. Ytringspligt. Hvem? Ayn Rand. Kan du ikke Ayn Rand? Ayn Rand. Ayn Rand. A-Y-N-R-A-N-D. Ayn Rand. Hun var russisk immigrant til USA, og hun skrev Atlas Shrugged og The Fountainhead og sådan noget, og hun har opfundet den filosofiske gren, der hedder objektivisme. Ja. Og hun er... Når folk skal kritisere liberalisme og... og frimarkedstænkning og sådan noget, så synes de, man er en Ayn Rand-type. Sådan en, der kun tænker på sig selv, og som synes, at altruisme er ondt i sig selv. Men hun er meget interessant person, og skrev også nogle meget interessante bøger. Prøv at tjekke hende ud. Hun ligner en dreng med pagehår. Eller lignede. Hun er død nu. Så ligner hun jo nok ikke en dreng med pagehår længere. Det håber jeg ikke. Nej, det håber jeg ikke. Okay, så du har lavet noget ballade med det der? Jeg har lavet ballade, ja. Og jeg ved ikke, hvor lang tid er der gået nu? En time og et kvarter. Lad os tage 10 minutter mere, så pauser vi det her afsnit af. Skal vi tage et eller andet gakket? Og så, hvad man kan sige, hvis du vil vide, hvad konsekvenserne bliver... Nu laver jeg lige en cliffhanger. Hvis du vil vide, hvad konsekvenserne bliver... Jeg ved det heller for ikke. For Lars, kriminel, Krav Andersen, Tinderboy, Ancap City, præsidenten Ancap City. Hvis du vil vide, hvad konsekvenserne bliver, så skal du altså blive hængende til næste afsnit. Det ved vi jo ikke i næste afsnit, fordi vi er også stadigvæk i fortiden. Du ødelægger min cliffhanger, Lars. Så næste afsnit, så klipper jeg det ind
Hvis så laver jeg en intro lige før programmet starter ud foran, ligesom der hvor Egon Olsen kom ud. Jeg tror, hvis det fængsel er lukket ned, eller er ved at blive solgt. Ja, det er ved at blive solgt til, ja. Der står jeg derude foran, angiveligt. Nu skal vi passe på, hvad jeg siger. Men, og så fortæller jeg, hvad status er på Lars Krav Andersen. Ja, det bliver interessant. Og så følg med i næste afsnit. Men hvis jeg skal prøve at interviewe dig lidt, hvad synes du så? Synes du, jeg er kriminel, eller synes du, det jeg har gjort, det er moralsk angribeligt? Eller hvad synes du egentlig om de ting, jeg har læst op for dig indtil videre? Ja, det er for mange mennesker, det virker jeg vil sige, grænseoverskridende. Jeg tror, vi er ude i sådan noget 50-50, Lars. Ja. Jeg tror, vi er ude i noget 50-50. Du er jo en lidt mere normal person. Altså, du er tættere på mainstream politisk, end jeg er. Meget tættere. Ja, jeg er jo langt mere. Jeg ligger et godt stykke hen over midten. Du ligger et godt stykke... Jeg vil ikke sige, at jeg er til højre. Kulturelt er jeg nok til højre, men jeg er ekstrem på den måde, at jeg ligger langt uden fra mainstreams politiske tænkning. Så det er jo sjovt at høre, hvordan du synes, at det... Hvad er din bedømmelse af det her er? Jamen, jeg synes, at... Jeg synes, at det viser, at du har integritet. At du er meget utilfreds med de her politibetjente, og at de er en autoritær magtposition over dig, og det vil du ikke finde dig i. Så det er jo sådan over mig bare, det er mere principielt over nogen i det hele taget. Ja, men jeg. Det er jo, man kan sige, primært over dig, at du har valgt at gå imod. Ja, det er den, i den kontekst meget, meget af de her sager, de er. Der, for eksempel. Ja. Hvad angår at give adresser ud og sådan noget, det er sådan, jeg opfordrer ikke til noget. Jeg siger bare, at man kan tage en snak med dem der, hvis man synes, at det de gør, er forkert. Altså, er Finn the bad guy, da han er stormtrooper? Finn fra Star Wars? Ja, nære stormtrooperen. Er han bad guy, eller hvem er det, der er bad guy? Det er svært system at vurdere. Hvis vi kigger på nazismen, der er fest til venstre for os, unge piger, der skulle have været i 4. klasse lige nu, men der er simpelthen fri. Så Hele deres skolen skal indføres igen. Ja, lige før. Nå, men prøv at høre, Lars. Jeg synes, det er fair nok, at du gør de ting, du gør. Jeg er fuldstændig... jeg synes, det er lidt grineren, at det er den vej, du vælger at leve dit liv. Det er som knap 40 år, ikke? At det er sådan lidt... Ja. Der er ikke så mange andre, der gør, hvad jeg gør. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen, nej, vil jeg sige. Jeg kan sige, du har en del ting til fælles på Rasmus Paludan i forhold til, at I begge to lever et liv, der er... Ualmindeligt. Meget ualmindeligt. Men prøv at altså, du skal gøre det, du gør. Altså, det, du gør det jo godt. Du er politisk aktivist. Du er frihedsaktivist. Det er jo fandme det, der ligger under de titler. Jeg vil ikke selv gøre det. Jeg tror ikke, at der er noget af det, du gør, jeg selv vil gøre. Men det er måske også fordi, at jeg... Man kan sige, med min skattesag med skat, for eksempel. Ja. Der gør jeg alt, hvad jeg overhovedet kan for at komme ud af det. Jeg ringer til dem på et ugentlig basis. Og jeg du spiller bold, om man så må sige. Du samarbejder. Ja, det er dem, der ikke samarbejder med mig jo. Så jeg spiller ensidig bold. Jeg har en lang monolog. Jeg har haft en monolog i 5 år med skattevæsenet, og de vil ikke snakke med mig. Det eneste, de vil sige, det er... Altså, fordi de kender jo ikke selv reglerne. Fordi der er sket en fejl i systemet, og der er ikke nogen, der vil tage ansvar for det. Så det er det, der sker. Og jeg gør alt, hvad jeg kan for at komme ud af det. Jeg vil ønske, at jeg ikke skulle tænke på det her mere. Ja. Jeg har tænkt på det i 5 år. Ja. Du gør, hvad du kan for at rode dig ud i mere ballade. Ja. Så på den måde er du og jeg meget, meget, meget forskellige. Men jeg synes, det er fascinerende. Meget mærkeligt. Men også beundringsværdigt, at du vælger at gøre det, fordi det er det, der ligesom er så vigtigt for dig og dine værdier. Så prøv at altså, jeg er sgu ligeglad med, hvad du gør. Du må gerne synes, at det er mærkeligt, eller det er moralsk angribeligt. Det er mærkeligt, men jeg synes stadigvæk... Men er det moralsk angribeligt? For eksempel at give adressen ud til folk? Jamen, du og jeg har forskellige sandheder på samme måde, som Rasmus har sin måde at se på. Subjektivt set for dig, synes du så, det er forkert, det jeg har gjort? Hvis jeg gjorde det, ville det være forkert. Men hvis jeg gør det, er det rigtigt? Fordi det er rigtigt for dig. Hvad nu hvis jeg slår en eller anden ihjel, jeg ikke kan lide? Er det så rigtigt for mig, men forkert for dig? Altså, er der på den måde en subjektiv moral? Er der ikke en objektiv moral, der siger, det her er forkert lige meget, hvem der gør det? Jo, hvis man påfører skade eller opfordrer til vold til andre mennesker, men det har du ikke gjort. Du har offentliggjort nogle adresser. Okay. Og så har du angiveligt bedt om, at man skal ødelægge nogle kameraer. Ja. Der er ikke nogen mennesker, der kommer til skade. Så koster det 90.000 kroner i konsulenttimer at sætte nyt kamera op. Garanteret kamera for Wish, som koster 14 kroner og kommer om 5 måneder. Ja. Og så er der en eller anden konsulent, der har taget 90.000 kroner for at sætte det op. Det er jeg faktisk fuldstændig ligeglad. Altså, okay. Jeg kunne kære læse. Hvis du opfordrede til vold, og du sagde, at ham, der sidder derovre, ham kan du fandme ikke lide, fordi han er asiatisk,
Og han siger sikkert, det er han det? Han, det kan jeg se fra nakken af. Kan du ikke se det? Han har sådan noget Peter Plyshår. Ja, det er racistisk, at sige det. Han har Peter Plyshår. Han, det, var, det er Kim Jong-un, der sidder derovre. Kim Jong-un? Nej, han ser mere kinesisk ud. Men hvis nu, at du så siger, hvis nu du siger, fuck ham der, mand, jeg er fandme, kæft, jeg har lyst til, du ved, shout out på Instagram og Facebook, Twitter, whatever, alle de der ting. Der sidder en bro derovre, hvide shorts, sort t-shirt, den første, der går hen og siger til ham, at han stinker sved og pander ham ind på siden af låget. Får 10.000 kroner i bitcoin. Jo, du kan også, han er sygt asiatisk. Han er mega Kina. Straight out of Chinatown, mand. Nå, men anyways. Så du mener, altså det jeg får ud af det, det er, at du ikke synes, det er voldsomt kriminelt, det jeg har gjort? Det er kriminelt. Eller voldsomt forkert. Retningslinjer, men jeg... Det er ikke sådan, at du ikke vil være venner med mig? Nej, jeg kunne... Det er jo sådan, du det er sådan, der. Du ikke vil være venner med mig. Det er jo dig. Det er jo det, der er med til at gøre det til dig. Ja. Jeg er jo ligeglad. Jeg vil ikke gøre det, fordi at det er ikke det... Det er ikke det rigtige for mig. Det er ikke min... sandhed. Min, jo, det er min kamp på nogle punkter, må jeg være ærlig at sige. Det er bare ikke mig, der vil kæmpe den. Nej. Altså, på samme det forstår jeg godt, altså. Man kan ikke kæmpe alle kamp. Nej, altså jeg må jo sige, jeg går langt mere op i miljøet, end jeg går op i, at der er en eller anden politibetjent, der har været ude og sige til en brugtvognsforhandler, at han har betalt for mange penge i kontanter. Honestly, det er skide nederen. Det er en dårlig lovgivning. Hvis jeg gerne vil lave om på det, så vil jeg blive politiker, og så måtte jeg skulle gå ind og så sige, at det er en af mine mærkesager, det er, at Benny fucking Jarlo ikke skal betale overpris i kontanter. Men det kommer jeg ikke til at gøre. Og det kommer du heller ikke til at gøre. Så du gør det på din måde, jeg gør det på min måde. Jeg kan finde ud af at formidle, til dels i hvert fald. Jeg synes, det går meget godt. Ja, jeg synes, det går meget godt. Og du kan finde ud af at aktivere. Aktivisme, altså at, ja. At brokke dig, ja. Og råbe ind i kamera. Ja, præcis. Jeg synes, det er fedt, at du gør det, som du gør det. Jeg kan ikke stille mig imod det, hvis du opfordrer til vold. Hvis Rasmus Paludan for eksempel havde været ude og så sige... Du smadrer alle muslimer. Ja, så tror jeg sgu ikke, jeg havde været så vild med at skulle have med i podcasten. Nej, kan jeg godt forstå. Men det, at han er dømt for racisme, jamen prøv at høre, who gives a shit. Altså det, at han er... Du er jo meget skabslibertæner, eller skabs... Ikke engang skab. Du er jo meget liberal sindet. Det kan man jo også fornemme. Du er tættere på midten, end jeg er, men du er meget liberal. Altså du har jo den der grundholdning med, hvis man ikke skader andre, så må man bare slå sig løs. Det synes jeg da også bare, folk skal gøre, men jeg synes også stadigvæk, vi skal agere inden for samfundet, så vi kan få det til at hænge sammen. Det synes jeg også, og på mange være måder. Stærkere i fællesskab, fordi det tror jeg også, at der er noget om, at ellers så kommer det ikke til at fungere. Nu trækker jeg lige version, eller afsnit 2. Eller hvad? Nej. Jeg skal have noget ind, så jeg kan lave det om til tis nede i mine nyrer. Jamen, så kan du løbe. Prøv at læse, hvor langt der er hen til den busk derovre. Du har ret, og så der er den busk dobbelt der. Så langt over til de der er meget der. Stor forskel på de to buske. Nej, mens du åbner den, så vil jeg gå over i den bus, der ligger lige ved siden af og tisse. Men skal vi ikke lige afslutte det her afsnit først, og så sige, at det var afsnit 1, og lige om lidt, så kommer resten af forholdene. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal fylde resten af tiden ud med, andet end solen er ved at gå ned, og vi kan drikke nogle flere øl. Ja, vi har 3 øl mere, vi har per mand, vil du mærke, og så har vi halvanden times bånd i hvert fald. Og der er en cliffhanger, og det vilde, der kommer til at ske, det er, når at, så det skal du glæde dig til. I næste afsnit af Ytringsblik Podcast. Sådan. Skål.